Mit navn er Daniel, og det her er mit scootertjek. Vi starter fra toppen. Jeg har nogle Oli Bearings, en i sort og en i grøn. Så har jeg nogle Oli orange longlegs, altså håndtag. Og jeg har nogle, nu er det lidt mærkeligt, men øjenbryn på mit løbehjul. Kom an. Øjenbryn. Der. Og så er der øjne. Det samme her. Og jeg har et District Blood District Bar. Den er meget fin. Så har vi en orange klonklæm. Den er pænt god. Så har jeg en FSA headset. Og en Slam forgaffel. En Jark orange hjul. Så har vi røde plugs. Det har jeg så fået, dem har jeg altså byttet med Mikkel. Det er mig. Og så har vi så District Deck V2 og NF Diamant Grip Tape i blå. Og så har vi et sort jakhjul som baghjul. Det var det. Det var mit scootertjek.